pie. Vil siden af mig er et stykke kunst af den engelske kunstner Ellie Harrison. For en eller anden grund har hun besluttet sig til at lave en model af bukningen i står endnu. Hun har stillet modellen osikkert på kanten af det der bor. Kunstneren har aldrig besøgt Danmark og har aldrig set denne bukning før nu. Hun har lavet modellen efter et fotografi, hvilket var sendt til hende gennem e-mail af udstillingens anmeldere Anas og Christopher. Jeg er nu ikke sikker på, at det er større kunst, er guld kunst. Så jeg vil gerne spørge jer, medlemmer af publikummet, om jeg at hjælpe mig med at bestemme det. I skulle have fået en sten, der er kommet i bukningen. For at bestemme, om det større kunst er godt eller dårligt skal i blotpudestenen i ja eller nej holdenen, som jeg har skåret i toppen af modellen. Når udstillingen er slut, vil jeg tælle stenen og informere kunstneren. Tak for jeres hjælp.